Så er det god morgenstund her fra Pellefrakken, Fælleparken. Og det er jo dejligt. Der er jo lige sådan en bro, man også kan stå på og nyde det. Og en fiskebandit i baggrunden. Så det er jo dejligt, der stadigvæk er sådan en lille åndehul her i København. Der foregår rigtig mange ting på den finansielle sektor og på den ikke finansielle sektor. Men det, som jeg blev mærke i, som jeg synes var super godt, det er det her sorte register. Fordi man kan jo spørge sig selv. Det er jo ikke okay for den sags skyld, hvis systemet fucker op på den måde, de fucker op på. Så det er da helt cool med det her sorte register et eller andet sted. Fordi at hvem skal ellers stå til ansvar? Fordi der er stort set ingen, der står til ansvar for noget som helst i det her samfund længere. Og som om at det der franking og det der boring over i Jylland, det ikke var nok. Ja, så bliver alle gårdene også købt op nu af tyskere og hollænder. Og der flytter flere og flere polakker og bosætter sig i hovedstaden og rundt omkring. Så ved ikke, om man kan sige etnisk udrensning. Det er nok ikke lige ordet, men en form for udrensning eller udskiftning, det er det i hvert tilfælde. Så hvad så, når der ikke længere er noget ligesom at komme efter eller arbejde med eller på anden måde? Og økologi, det bliver da også sådan en historie for sig selv. Hvor der bliver sådan et museum. Der bliver garanteret sådan et økologisk museum. Ja, og her skal vi se på nogle af de sorter, der fandtes dengang, inden man begyndte igen at sprøjte for vildt. Så jeg tænker lidt, når vi er ved det her økologi og med sprøjtning og alt det der, og at tyskere og hollænder, de har købt går op over Jylland. Om der ikke er noget, der hænger sammen dertil, hvorfor at man lige pludselig må begynde at bruge randzonerne igen og alle de her ting. Er det sådan en hemmelig notat, som vi ikke har fået noget at vide om, men som man har lavet aftale om i EU, fordi det kunne det jo godt tyde på, at det var. Det skulle da også øve bøv et eller andet sted, synes jeg. At det fortsætter med at være sådan, at det hele det bare er nedadgående, nedadgående, nedadgående. Nå, det var det. Der må også være noget positivt og guld for enden af regnbuen, skulle jeg til at sige. Men i hvert fald så har jeg lavet den her side, der hedder DFVK, som står for Den For Vilde Kaffe. Jeg har overhovedet ikke nogen idéer. Og det kan godt være, at jeg skal lave det hele selv, og så er det jeg får brug en masse tid på. Men jeg kunne virkelig godt tænke mig, hvis der var nogen, som ville være behjælpelig, fordi det er sådan set en indsamlingsside for at indsamle og give støtte til folk, som virkelig er på røven, hvis man kan sige det sådan. Til at få hjælp til nogle regninger og hvad ved jeg, andre ting. Jo, der findes der organisationer det ene eller andet, men der findes også tidspunkter, hvor folk de ikke magter noget, eller ikke kan noget, eller har brug for at komme væk fra landet, grundet systemet, enten på den ene eller på den anden måde. Og så tænker jeg, at den her indsamlingsside, den kunne så være behjælpelig. Jeg har ingen anelse om, hvordan jeg får det til at virke. Jeg har ingen anelse om, hvordan det kommer til at virke. Men jeg vil meget gerne have, at det kommer til at virke, fordi så vil det også være til hjælp for dig. Og dig, og dig, og mig. Så det var lige sådan en lille DFVK, Den For Vilde Kaffe, som findes på Facebooken. Det kan du gå ind og tjekke, melde dig til og synes godt om. Og så vær behjælpelig, bare stille spørgsmål, så skal jeg se, om jeg kan klare det. Det var alt for nu her. Tag lige noget mere. Jeg ser, der sidder sådan en bitte møge lige herovre, og vejret, det som det nu kan være, geoengineert,
Så til alle sammen derude, morgenbollen, morgenkaffen, CBD'en, CBD-teen, sølvvandet, guldvandet og alt det andet gode. En rigtig god morgen til jer, en rigtig god dag. Hej.